Hej, i dag skal vi lave hjemmelavet Carefresh. Det man skal bruge for at lave det er en WC-rulle, en stor gryde, eventuelt noget frugtfarve, et dørslag og en spand til at farve i. Til farvning bruger vi også gummihandsker, for ellers får vi farvede fingre. Starter med at tage gryden, starte på papiret og rive det i stykker. Dette gør man med hele rullen. Det er bedst at rive det i så små stykker som muligt. Når du har revet hele WC-rullen i strimler, tager du noget varmt vand, gerne kogende, og hælder ned over. Bruger du kogende vand, så lad det gerne lige stå og køle af lidt bagefter, inden du begynder at rode for meget i det. Du skal huske, der skal nok med vand på. Til en WC-rulle brugte jeg cirka 1,5 liter kogende vand. Når det har stået og kølet lidt af, hælder du det over i dørslaget og får det meste af vandet ud. Herefter tager du og knuger det meste af vandet ud. Hvis du skal farve det, tager du ikke det hele ud, og så putter du det op i spanden til at farve det i. Vi er nu nået til at farve det. Vi har puttet papiret op i spanden, tager vi noget farve, putter en lille smule i til at starte med. Og blander rundt. Afhængig af hvor farvet du vil have det, jo mere skal du putte i. Hvis du vil have det meget mørkeblåt, skal du bruge mere frugtfarve. For at få det gennemfarvet, skal du sørge for at hive det i mindre stykker. Når det er ældet godt igennem og har fået den rigtige farve du vil have, sørger du for at kramme det sidste væd ud og placere det i bradepanden. Mens du placerer det i bradepanden, nuller du det til passende størrelse stykker, og så er det klar til at komme i ovnen. Det skal have cirka 30 minutter ved 150 grader. Der er nu gået en halv time, og vi har taget vores Carefresh ud af ovnen. Som I kan se, så er det fint, det er blåt, og det har en passende størrelse. Det her, det er hvad der er blevet af en toiletrulle. En rulle giver cirka 1 liter,